Nå, er du sød, Stine? Det er så dejligt, du er med vores kanal. Det er så Stine, min ældste datter, som bliver 27 år i år. Ej, gør du ondt, skat? Det satte mig næsten op på bordet. Nå. Og Stine, det er storsøster, ikke? Det er mit første barn, Stine. Jeg har jo 4 voksne døtre, og så har jeg 2 efternøgler, Amalie og Sofia. Og nu er jeg kommet hjem fra shopping med Stine. Og nu skal jeg vise Amalie og Sofia, hvad jeg har købt i H&M. Og I får lov at se med alt Amalie og Sofias nye sommertøj. Så nu skal I bare kigge med. Amalie og Sofia, er I klar? Det er sommertøj. Det er Amalie og Sofia. Nu skal I se, hvad jeg har købt til Liams fødselsdag. Ja. Prøv at se nogle kjoler til Liams fødselsdag. Prøv at holde den ud, far. Det er til Liams fødselsdag. Forestil dig Maja og Sofia. Og Sofia. Til Liams fødselsdag. Hvorfor er mig? Wow, vis far dig, Malle. Ja, jeg synes, de skulle have en ny kjole til Liams fødselsdag. Ja, og så læg du den over til Stine, Malle. Så kommer det næste. Så er der bukser. Det er til Malle. Og de er faktisk lidt kort. Bukser, der er masser af bukser. Ja, det er fint, det mangler en også. Tror vi, jeg har købt bukser, og der er 3 for... Ikke med det, du vokser ud af. Prøv at se, hvor mange bukser vi har købt. Ja, nå, altså de korte, dem der. Nå, ja, det er fint. Næ, det er til Sofia. Ja. Så er det en par til Sofia, der andet til Amalie. Ja. Og det her til Malle. Ja. Mm. Og så har... Nu bliver Malle glad. Og Sofia glad. Prøv at se, hvad jeg fandt. Må vi lige se? Det er jeg. Madpakke. Til Amalie og Sofia. Også til dig, Sofia. Wow. Var det ikke sødt? Jeg kunne ikke stå for dem. Jeg ser også mange blodbæmmer. I bliver så forkælde. Kan du gå og give Sofia hendes ariel? Prøv at se, Sofia, så kan du være ens med Malle. Du kan passe dem af, fordi der var ikke større størrelse, men jeg tror godt, du kan. Ja. Jeg tror, den hedder... 6-8. Der var ikke 8-10. Ja, det kan du godt passe. Det burde du. Ja, det tror jeg. Hun bliver jo Stine driller. Nå, der er mere tøj nu. Masser af tøj. Æble. Gamasjer til Malle. Kan vi ikke gå videre til Lars her nu? Og slap lige af, master. Jeg synes altså, det var noget flot tøj, vi fik shoppet til dem. Og det er alt sammen for H&M. Det kan man også se på posen. Der er mere nu. Prøv at se. Mig og Stine kunne altså ikke stå for de her trøjer. Der er også til Sofia. Prøv at se på den. Der er sådan nogle prikker, Thomas. Ja, den er sød. Prøv at mærke, der er sådan nogle stof. Ja, jeg kan godt se det. Der er sådan nogle dutter på. Ej, jeg synes, de var så cute. Prøv at vise Sofia den. Er den ikke sød? Ja. Er I glade? Ja. Jeg er ikke færdig nu. Oh, oh. Så er der flere bukser til Malle. Du skal altså ikke, de er lidt tykkere i det. Åh, ja. Det bliver lidt koldt. Hvad står der på dem? Det er sej. Og det er, der er pizza på. Ej, er der pizza på? De er meget sjove. Ja. Altså, Malle fik lidt flest bukser, Sofia, for hun mangler simpelthen. Der står, you are okay. Oh, det her, det er Stines. Ja, det er Stine. Kan du give Stine? Ja. Og nu skal jeg lige tænke mig om, Stine, jeg tror, det her var Malles. Ja, det var dem, Stine har valgt den til dig. Prøv at gå til Stine. Så står der, så du altid ved, at du skal skifte underbukser. Så står der mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag, lørdag, søndag. Så har du til hele ugen. Det står på engelsk. Er det ikke sjovt? Jeg synes, de var meget søde. De er ret søde, ikke skat? Det er sjovt, for sådan nogle strømper har hun vist også haft. Ja, med dage på. Vi ramte der aldrig nok i dag. Og så fandt vi dem her til Sofia, for der var ikke dame. Jeg håber, der er okay, der er en med Ariel på, ikke Amalie? Ja. Der var der også hej på badevang. Det var H&M-posen. Ja, det var også mange. Og hvad vil I gætte på, vi gav for alt det tøj? Og jeg siger det til fansene. Du må ikke sige det, Stine. Okay. Kære søde abonnenter, I må også gerne gætte med, hvad vi gav for alt det tøj, I så. I kan skrive det i kommentarfeltet, inden jeg røber det i slutningen af videoen. Så må I lige ned og skrive, hvad I gætter på, jeg gav for alt H&M-tøj. Det er meget sjovt at prøve at gætte. Hvad gætter du, Thomas? Hvad gætter du, Amalie? Stine må ikke gætte med, hun ved det.
I får et gæt hver, og de søde abonnenter derhjemme må også gerne gætte med, hvis de har lyst. 1200 kroner. Hvad siger du? Det tror jeg også. 1200, hvad siger du? 23. Det var 1200 kroner. Så Thomas og Amalie har ret. Hvordan kunne du vide det? Hvordan kunne du vide det? Nej, det gør det præcis, men det var... Det var det vist. Jeg tror, det var 1200. Jamen, det var... Du er altså god, Thomas. Ah, men det synes jeg er altså okay for alt det tøj. Og kjoler, ikke? Og underbukser. Nå. Det mangler også mig. Så har jeg købt noget til mig selv. Og denne her gang vidste jeg det altså ikke i forvejen. Nej. Jeg var en Matas. Og så købte... Åh, det er Stine. Skal vi lige Stine hendes hårbørst? Jeg købte sådan en til os, så vi har en ekstra de gode børster. Ja. Jeg synes, de er meget gode. Så købte jeg en creme, og en creme med noget solfaktor. Ja, den her. Og en øjencreme, det er til mor. Må jeg ikke låne posen, så når jeg skal hjem? Jo. Hvad fint er den? Nej, det var så kunne jeg have det. Jeg tror, det her er KM-banken. Så kan du lige prøve at se, om det... Nej, Masersbanken. Ah. Nå, nu skal vi over til den gode afdeling. Ja, ja. Oh, jeg tager, det tror jeg, Thomas synes er lidt bedre med jordbærkage i. Ja, det er godt. Nå, jeg rykker lige kaffen der. Nu skal I se. Åh, er I klar? Ja. Så er der WC-papir til Thomas. Ej, så kan han også på tørre numsen. Far driller, ikke? Ej, nu skal jeg se nogle lækre steaks, Maja Stine har købt til aftensmad. Ja. Wow. Det er sådan nogle steaks, vi skal have med bernæssovs og pomfritter. Højrebsbøffer. Stine, hun spiser med til aften, Sofia. Skal vi have lækre højrebsbøffer med bernæssovs og pomfritter? Det er altså lækkert. Ja. Og så køber vi pomfritter. Ja. Jo, vi kommer til en mælk. Jo. En lav pastej. Og så kommer vi til legetøjet. Værsgo, Malle. Hvad er det? Jeg ved det ikke helt. Jeg tror ikke, det er pygmy. Og en delogant. Cake-pop. Jeg tror, der er en figur i. Cake-pop cuties. Der er sådan en dag, men du skal lige vente med at åbne, hvis jeg lige må komme over til den anden pose. Ja, jeg skal lige finde det, Sofia. Ej, Stine, kærne er væltet. Åh, nej. Jordbærkage. Jordbærkage. Og jordbærkage. Det får du, så der ligger bernæssovs. Og hvad købte vi mere, Stine? Nå jo, vi købte også den her til Sofia. Hvad hedder det egentlig, Stine? Cake Pop Cuties. Ja. Og den her købte vi også til Sofia. Squishes. Er det ikke squishes? Kawaii. Hvad siger det? Eller squishy. Hvad siger man? Squishes. Jeg ved det ikke. Ja. Kan du sige B om, Sofia? Værsgo. Kan du sige tak? Køb jeg ost? Så køb jeg... Ja, men jeg skal da lige se, hvad der er. Så køb vi slikposer. Der kommer de og optager, når du åbner. Så køb vi en cola. Og en slikpose. Åh, var det ikke nogle gode ting? Nu er jeg også helt træt. Det var faktisk hårdt at slæbe på. Det kan jeg godt forstå. Nå, nu kommer jeg herover og ser jer åbne. Jeg troede faktisk, det var ligesom de der... pygmy pops. Nå, en lille squishy. Squishy lilla burger. Hvad er en sød. Det er en lilla burger. Er den ikke så? Det er derfor. Ja. Se, de kan godt lide de der små squishies. Jeg vil have Men den var der ikke, Sofia, fordi der var mange derude. Der var ikke mange til det. Der var tomme derhenne, så mig og mor... Sushi! Fik du sushi? Ej, hvor sjovt! Hun har fået sushi. Ej, det var en meget... Det var en sjov. Er det ikke en burger, den der? Eller også er det en kage, tror jeg, ikke? Ja, jeg tror også mere, det er en kage. Er det ikke sådan en kage? Jeg ved det ikke. Ja, du har da fået sushi. Ja, sådan en marinskage.
En sushi. Ej, hvad er det sjovt, Malle. Ej, den er så altså sjovt tryk på. Og hvis nogen spørger, hvor det er købt, så er det købt i Føtex. Der er altid nogen, der spørger, hvor det er købt. Nej, de er så meget seje, de der. Wow. En kat. Hvad sagde den, Malle? Ej, hvad er den sød? Dufter den? Ja, den driller lidt. Nej, det er også en squishy. Er det? Er det? Ej, det vidste vi da ikke, Stine. En squishy. Nej, jeg vil sige, det er en squishy. Men jeg vil med resten. Okay. Se, mor. Nu har jeg en lille. Ej. Jeg fik en horn. Åh, den er sød. Nå, hvad er det? Ej, mor, vi fik en englæg der. Jeg fik en kat, hun fik en hund. Ej, hvor heldig jeg med. Jeg fik en kat, og Sofia fik en hund. De ønsker sig katten. Fik du noget med til? Hun fik en cupcake i. Jeg fik en... Du fik en lort? Nej, det er en jordbær med... Det er en jordbær med chokolade. Stine driller. Jordbær med chokolade. Hvad siger du? Jeg tror bare, det er til at lege, så kan du spise cupcake. Yeah! Jeg spiser jordbær. Du kan kigge her, Sofia og Maja. Fællesquishies. Prøv at se, så kan man få dem her, tror jeg. Hvor fint. Den her kan man få, og det der kan man få at spise. Men Amalias, tror jeg, eller Amalias, ja. Du vil bede om den. Jeg har lige fortalt Stine, hvor opdragen du er, så du må lige. Nå, kan I sige hej hej. Hej, tak fordi I så med. Hej, tak fordi I så med. Hej, tak fordi I så med. Hej, tak fordi I så med.